Og vi kan gerne se en øgning på langsiden modsat dommerne. Men det er de vel alle så. Ja, det er jo det. Det er det. Moren er RDS-hoppen Bogdan Vanessa. Hun er ejet og støt på Sanne Nørreberg og Lars Kvind. Ikke fed. Og hun gør det i morgen. Thank you.
Der. Jeg kan høre, at jeg faldt ud. I må gerne lave en overgang til trav, og derefter længere I ligger i tøjlen. Bedre end efter, at jeg kan løbe nummer 21. Jeg tror, jeg kommer til.